grønne tunge. Jamen, nu er vi også snart færdige. Hvornår fanden har I tænkt jer at læse de rør af? Vi har faktisk en akkord, der skal holdes. Sløve padder. Lige et halv sekund, mester. Det der er rent faktisk at tale om, at de rører, de har aldrig set et indvendigt galvaniseret rumgevind, og derfor kan de ikke flyttes på en flint ind i Toskegården. Hvad? Det har aldrig været timeligt, de saltvandsgenererede før overhovedet. Ikke før jeg kommer med. Undskyld, hvad var det, du sagde? Hvis de skal over der og hele vejen ned ud om dem, det vil vi til fyraften. Der bliver ikke noget med nogen fyraften, før jeg har læst det der af. Har du aldrig selv følt svinesmerte igennem med bremsen før til allersidst? Nå, skal vi se at blive færdig? Ja, lillemor skal jo også have noget natmad. Kloge håndværkere kører Toyota. Toyota for bløffende gennemtænkt.